til alle jer, som lige så første afsnit. Dette er lysets abe. Den er alt det gode. Mr. Evil, eller Dr. Evil, har ondskabens abe. Det er Mr. Evil. Som han vil have til at udrydde hele verden. Og min pligt som den gode og uselviske helt, som jeg er, at redde verden. Uden at komme til skade, selvfølgelig. Det er ikke sjovt at se en helt, der kommer til skade. Det skal være med. Så. Redde verden i håbets navn. Jeg er helt andet, og jeg vil dræbe ham der i huset. Jeg har fundet ud af hans navn endnu. Jeg er ikke en gems. Hvad hedder det så? Måske udslut, men ikke en gems. Det vil jeg ikke kende mig i. Hvad hedder det så? Lyset. Ja. Lyvende vandskab. Lyvende vandskab. Lyvende vandskab. Vi har mødt hinanden før. Der var vi rimelig uhyggeligt. Bered dig på at dø, men vi er store svær. Bered dig med døden med den her tænd. Det er det store og godheden. Bered dig på at dø med godhedens svær. Det er større end ondskabens svær, fordi vi uden har ikke så store svær. Vi skal dø! Det går for tæt på. Det er bare mor på det. Du rammer aldrig din kan mere. Det er dig, der er mere. Du gør mere på koldt aften. Så er jeg ikke ude i den der skålting. Men jeg har bare en mørk din lille skizofren. Hvad siger du, din lille protid?